Ved du egentlig, at vores stat Danmark kalkulerer med begreber som fremtidige besparelser på grund af tidlig død? Fremtidige besparelser på grund af tidlig død, det er faktisk en væsentlig post, når man sidder og laver beregninger inden for sådan et sted som Statens Institut for Folkesundhed. Det er en hyggelig tanke, at der kan spares så mange penge. Det er faktisk tankevækkende, at det er i statens interesse, at borgerne de dør tidligt. Men det er jo ikke noget, der bare lige sådan kommer ud af den blå luft. Det koster jo samfundet ekstra penge, når det er sådan, at sygdom trækker ud. Det koster samfundet ekstra penge, når nu det er sådan, at folk ikke lige dør, inden de skal til at have deres folkepension osv. Det bliver ved med at være en omkostning, så lang tid vi lever og ikke er produktive, og går ud og sørger for at have et job og putte nogle penge den anden vej til staten via skatter og afgifter osv. Det korte og lange det er, i dagens Danmark 2015 december måned, der beregner man faktisk på, at folk de kommer afsted hurtigere herfra, så de ikke er så stor en belastning for samfundet. Alene det, at begrebet det er i statens bevidsthed, at man har fokus på noget, der hedder besparelser i forbindelse med tidlig død, det ryster mig. Når jeg så samtidig dertil ligger, at man nu har gået ind og sagt, godt, vi vil godt kigge på medicinsk cannabis, så bliver jeg bange. Grunden til at jeg bliver bange, det er faktisk, at den samme stat, som kan lave besparelser ved for tidlig død og give dem kontrollen over et medicinpræparat eller en plante, som i langt overvejende tilfælde forlænger folks liv, giver dem mere livskvalitet, gør, at de måske ikke lige stiger af, når de ikke er så produktive. Og samtidig, for de folk, der bruger det en del, så er de måske ikke lige så produktive, når det kommer dertil. Så begynder jeg at forstå modstanden på medicinsk cannabis. Jeg ryster over, at staten faktisk ikke har nogen interesse i, at borgerne de lever og har det godt. Det er ikke godt ud fra et samfundsøkonomisk synspunkt, at vi lever længe. Det hørte jeg allerede om for 15 år siden, men jeg troede ikke rigtig på det. I dag kan jeg se det. Jeg ser gang på gang folk, der er blevet ramt, der prøver at komme igennem behandlingssystemet. De er ikke lige døde af behandlingen. Sygdommen er heller ikke blevet meget bedre, men når de så begynder at søge tilskud, eller søge om at komme ud og få nogle behandlinger, der virker andre steder i verden, eller for eksempel USA, eller Tyskland eller noget, nej, det kan ikke lade sig gøre. Nu begynder jeg at forstå, hvorfor. Den person, der bliver reddet, vil jo stadigvæk risikere at være en voldsom belastning på samfundet. Fordi de har været syge, så de udgør en risiko. Det kan ikke svare sig at putte ekstra penge i det. Sådan har vores samfund desværre udviklet sig. Og jeg må indrømme, med alt det her, så har jeg ikke nogen som helst tro på, at det her med medicinsk cannabis, det reelt er for, at folk de skal få et bedre liv, og for at de skal kunne blive helbredt og komme over deres skavanker og alle de her ting. Jeg tror simpelthen på, at i sidste instans er det fordi, at staten er nødt til at have kontrol med medicinsk cannabis, for ellers så kan de ikke kontrollere, hvor hurtigt vi kan få folk til at dø. Der er gode penge i, at folk de dør tidligt, og at vi ikke skal ofre en masse penge i behandling og pleje og pensioner og alt muligt andet, og det bliver der kalkuleret med. Det er i statens bevidsthed. Besparelser ved for tidlig død. Fremtidige besparelser ved for tidlig død. Det er blevet dagens Danmark, og jeg håber, at I også kan se det derude, at der er et eller andet fuldstændig rivende galt.